Hej til YouTube, og velkommen til Mindville igen. Nej. Mindville. Men det var da ikke helt sejt. A.k.a. Mega sejt. Hvor meget tid er der? Jeg er bange for, at vi bliver kigget. Fiskerne. Åh, du må ikke blive kigget. Du burde ja, egentlig. Ja, den er sidst hjørne. Nå, jeg fik ikke noget. Fuck. Jeg har en bue. Jeg har fået den ligesom sidst. Hvorfor? Yes, men jeg fik en bue. Ja. Nu fik jeg et dumbord. Jeg mangler et sword. Nu er det et træsværd. Kan du få? Fedt. Og på ud af verden, hvis du møder sig. Nej, der er det. Der er en chest her. Træsværd. Jeg har. Nu har du brug for det. Nu har jeg da et våben i den her bane. Det er sgu svært. Jeg vil gerne lage Freddy. Vi skal have lidt baggrundsmusik, så er det fra mig. Nej, mig. Er du der? Ja, jeg hører dig. Nej. Og der er ingen copyright. Jeg faldt ned. Husk den ikke, min beskrivelse. Hvis jeg husker det. Ja, nu sandt. Yes, det er. Det er sgu da ikke yes, det er den nederen. Hey, der var en chest herinde. Og sand. Stone sword. Fedt. Skal du op? Jeg er op. Ja, vi mødes lige. Vi går sammen. Puh! Han der, han er trader for. Skal vi gå over til trader-testen? Nej, men hvis det siger sig til, så tager vi ind. Så herop. Hvor er han? Traders her! Okay, to. Nej, det var sgu ikke trader. Fedt. Så er jeg nede på 2.975. Skal vi ikke nær komme her? Jeg tror, det er trader eller et eller andet. Prøv at se. Hvordan? Jeg kommer. Vent. What a me? Ja. Han slår mig ikke. Jeg tror ikke, han er trader. Nej, det er nok grund af, at jeg kan se jer og på vej. Kigger han sådan på dig hele tiden? Nej. Nå, så er han ikke trader. Hvor det er sådan godt trader, så er de nemlig nervøse, når der er. Jens, bliv der. Traders de får det mest nervøse, når de ser nogen. Ja. Så kigger de hele tiden på den sådan her. Jeg tror, han er en trader. Ikke bare slå. Jo, fucking dø, mand. Ham der. King. King. Sist. Han har ikke set mig, så. Vi tager ham. Skal vi? Har du ham? Han er endnu selv. Lol. Han der, han kører. Altså. Jamen, jeg er bare totalt. Jeg prøver. Ja, det er derfor, du hele tiden så forkert. Det er dig, der vælger, at vi skal slå mig hjem. Ja, ja. Okay, så har jeg nok nogen, for jeg har 410. Okay, ham der, han er trader. Okay, godt. Yes, han var ikke trader. Jeg skal bare dø. Kom. Gas af. Hvis der kommer nogen nakker, jeg vil fandme bare. Han er nede, han er trader. Jeg kan bare sige det på ham. Jeg skal bare dø nu. Jeg har ikke særlig mange penge, så. Ej, han er trader. Ja, jeg kan sige. Ja, det kan jeg jo. Altså, det er bare sådan noget, man kan se. Altså, man kan føle det. Helt inderst inde. Jamen, altså. Jeg holder lige øje med ham. Han er trader. Jeg stikker af på mig. Der er en efter dig. Rør ham og dør han. Ja. Kom så, vi nakker trader os. Jeg tror, han er trader, vi nakker ham. Hej, rolig. Hey, der var han. Slog han en? Nej, han har ikke slået noget endnu. Hvis du slår på en, så. Ja, ham der er net totalt bare, jeg kan sige det. Fucking nakker ham, mand. Spot dø. Her, der er en der, heroppe med creeper. Og hvor? Han sendte en creeper, ham der er junior. Jeg tror, så er han til trader, op ved testeren. Nej, jeg...
Han var endnu sendt. Fuck dig. Hvad? Men så var der en anden, der sendte Creeper. Der er en eller anden. Hvor han fra kom Creeper? Den er lige her. Der er en eller anden. Ellers er det ham der, der trader. Vinder. Vi kan godt til teste, hvor mange tilbage. Vi er fire. Okay, det har man her op. Jeg kan se det. Han kommer efter mig, ham den anden. Bare sig til. Han er efter mig. Han slår mig lige om to. Nej, han gør ikke. Nej, det er ikke ham. Okay. Kom ovenpå. Helt os. Hvad er det? Han er her. Traderen, den sidste. Død du? Jeg vandt. Woohoo! Jeg kræft det her. Drullo. Han var lige der. Kæft, jeg er syg, så det er spillet, mand. Næste gang. Hvad da? Hej hej.